Vi skal lige have købt en billet til Nice i morgen. Transaction declined. Hvorfor? Så prøver vi den herovre. Hvad nu det? An error has occurred during payment. Anything has been charged. Jo. Velkommen til togeksperimentet, hvor et luksusdyr og et komfortkræ undersøger, hvordan man egentlig tager toget på ferie. For planetens skyld. Vi har lavet alle fejlene, så du ikke behøver at gøre det. Vi vil se, hvor langt vi kan komme på 3 dage. Indtil videre har vi været Tyskland og Schweiz, og vi er nået til Milano på kun 2 dage. Vi gør det igen. Der står, vi kan betale med Mastercard. Vi kan ikke få de billetter til Frankrig, vi gerne vil have, for alt er udsolgt. Eller alt, der er nemt og går hurtigt, er udsolgt. De billetter, vi ender med, fører os med 4 forskellige regionaltog til Frankrig og en times ekstra rejsetid. Sådan var det, når vi ikke var hurtige nok. Ah, Milano. Her er trafik, influencer og duer overalt. Vi er i den italienske modeby, hvor alle lodrette flader er viklet ind i high fashion reklamer. Fra det øjeblik, man stiger af toget på Milano Centrale, føles alt ens tøj grimt og håbløst forældet. Byen er en hektisk blanding af ting, som er meget, meget gamle eller meget, meget nye. Og her er flere skyskrabere end noget andet sted i Italien. Så blev det dag 3. Ja. I Milano. Mm. Det er ikke så meget, men en lille smule varmere end i Basel. Ja, altså i solen er det faktisk dejligt varmt. Det bliver, nu begynder det at lugte noget eksotisk. Ja. I dag der skal vi ud og finde en sporvogn. Mm. For vi vil gerne prøve at køre i de gamle sporvogne. Ja, fra 1920. Meget flotte. Der, hvor vi skal hen, der ville det nok egentlig være hurtigere at tage metroen, fik vi at vide. Men det er flottere at tage sporvogn. Missionen er at se sol, strand, storby og en skjult perle på togturen gennem Europa. Vi er på dag 3, og vi er i Milano, en ægte italiensk storby. Så den sætter vi hak ved. Ja, det er den. Er det den? Ja. Vi finder en sporvogn, og måske er det en pæn gammel sporvogn, men det er lidt svært at vurdere, fordi den er viklet ind og plastret til i reklamer. Alle overflader er beklædt med Gucci-reklamer. Så? Det er jo Leonardo. Han var jo hvad? Leonardo da Vinci? Leonardo da Vinci. Kunstner, maler, opfinder, ja, videnskabsmand. Alt muligt. Alt. Han var alt. Og han boede faktisk her i Milano i 15 år. Han boede her i Milano. Hvor han malede det meget berømte maleri, Den sidste nadver. Og den kan man jo komme ind og se, hvis man er her. Ja. Men man skal stå i kø og bestille billet i god tid, ja, og det kan vi ikke nå. Desværre. Eller vi prioriterer nogle andre ting. Det er det. Hvilket også er. Vi skal videre. Lige rundt om hjørnet finder man Galleria Vittorio Emanuele. Og det er altså ikke, fordi der er dårlig forbindelse herinde, men det er sådan et sted, hvor man tager billeder af loftet. Og så huser galleriet også lige de største italienske modehuse. I 1960'erne, der var det ikke Milano, men Firenze, der var den store modeby. Det var her, man gerne ville være med og have vist sit tøj frem, hvis man var modehus. Og så skete der det, at Missoni i 1967 kom med en kollektion af strikkjoler, der var næsten gennemsigtige. Og så tog designeren den beslutning, at de skulle ikke have undertøj på, modellerne på catwalken. Men så viste det sig, at da lyset så kom på, og da showet var i gang, så kunne man se lige igennem strikkjolerne. Og det blev en kæmpestor skandale, og Missoni fik at vide, at det er bedst, hvis de ikke kommer igen næste år. Så når man ikke må være med i Firenze, så må man jo lave sit eget modeshow, og det gjorde de så i stedet for i Milano, og det blev en kæmpestor succes. Og efter det var der rigtig mange af de andre designer, der tænkte, vi vil også til Milano. Og i dag er det sådan, at alle de store italienske modehus, de har deres hovedkvarter lige her i Milano. Shoppingcenteret fører lige ud til den mest besøgte attraktion i Milano. Når vi kommer ud herfra, så burde vi kunne se Duomo. Okay, den var allerede der. Den var lige der. Prøv at se. Wow. Det er deres domkirke. What? Den er vild. Italiens svar på Notre Dame. Flot. Duomo. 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 Milano. Ja. Og det er jo en katedral. Ja. Den har taget små 600 år at bygge, og der er plads til 40.000 mennesker, det vil sige en halv Roskilde Festival. Okay. Vi har købt de dyre billetter, så vi kan tage elevatoren op i tårnet og se udsigt. Okay, det viser sig, at vi havde ikke købt Fast Track. Nå. Vi havde købt det dyreste, der var. Og så kan vi alligevel ikke springe køen over. Man kan ikke regne med noget. Dej, men vi tager stadigvæk elevatoren. Så kom vi op. Så var vi der. Det var ikke så lang en tur. Nej, det var okay. Måske kunne vi godt have holdt til at have taget trapperne. Vi er 65 meter over jorden nu. Okay. Og hele taget er belagt med marmor. Wow. Det er tungt tag. Og så kan vi se nogle af de 135 spir,
som indrammer hele udsigten i offertaget. Det er meget flot. Okay, der er en etage mere. Der er en etage mere. Så har vi måske bare gå rundt ned i det, der svarer til tagranden. I virkeligheden kan vi komme endnu længere op. Hold nu op. Og solen skinnede, og der var ikke en vind, der rørte sig. Og der var hvidt marmor. Meget godt solspot her. Wow, det var alle pengene værd. Har vi fat i guldfiguren nu? Du skal lidt mere til din venstre. Det er den, ikke? Ja. Ja. Og så... Nu? Yes, og så smiler du bare. Jeg smiler. Perfekt. Den her del af rejsen, den vil vi ikke købe på forhånd. Nej. Nej. Og det viser sig nu jo, at vi skal videre sydpå. Og de tog, der var hurtigst, de var fulde. Ja, desværre. Ja, desværre. Så nu har vi jo 4 forskellige tog, vi skal med. Ja. Der er 4 steder, hvor det kan gå galt. Ja. I stedet for 2. Det var den hurtigste rute, men den var udsolgt. Så hvad har vi lært af det? Måske, hvis man skal rejse med tog, er det en god idé, at man booker i rigtig god tid. Ja. For de bliver åbenbart udsolgt, sådan nogle togbilletter. Så det gør vi nu. Vi prøver. Den er der allerede. Så. What? Perfekt. Det er lidt mere regionalt tog. Det er et italiensk regionalt tog til Alessandria. Men vi skal ikke hele vejen til Alessandria. Vi skal skifte i Pavia og tage toget mod Genova. Første tur er den korteste tur, og første tur er der, hvor det kan gå mest galt. For vi har kun 7 minutter til at skifte tog. Vi skal køre om 1 minut, hvis vi skal nå det. Det er 26 nu. Hvis vi har kørt for 1 minut, så... Nu har vi 6 minutter til at skifte. Så kører vi. Bare de indhenter det. Ja. Så er det også. Vi er 6 minutter forsinket nu, så det skal gå rigtig stærkt. Og det er også næsten. Det er lidt ubehageligt. Det er lidt ubehageligt. Det kører nok ikke nogen vej, så. Jamen, vi kan også tage elevatoren. Den kommer nu. Alle tog på den italienske side af grænsen er heldigvis forsinket, så vi når vores forbindelser. I Genova skifter vi til den tredje italienske togforbindelse, som skal køre os til den franske grænse. Og den togtur er en oplevelse for alle sanserne. Alle går den vej. Vi går med. Som der er flere mennesker her, eller der er bare mere italienerne, der bare rejser mere kaotisk. Det er som om, der er mindre plads i hvert fald. Som om, der er mindre plads her. Godeste. Ej, det er et gammelt tog. Og det er helt fuldt. Vi skal stå op. Vi skal stå op de næste 2,5 timer. Der er ikke nogen, der skal her. Der er kaos. Ja. Nu møver vi. Der er ikke noget med damerne først her. Der bliver møvet godt. Og vi sætter os. Det lykkedes at finde en plads. Det lykkedes at finde en plads. Har rigtig varmt til gengæld, at komforten meget lav. Og det bliver ved med at vælte ind med folk. Det er lidt ligesom myldretid i Tokyo. Vi er glade for, at vi har fået et sted at sidde. Ja. Vi presser lidt på, ikke? Vi presser på. Det er godt, at vi var så lidt til ben, og vi var de første, der var herinde. Der er proppet.
Der er proppet. Ja. Der er proppet. Ja. Det er også svært at snakke sammen. Det er voldsomt. Og vi kunne jo have undgået det her ved at være ude i bedre tid. Så kunne vi have fået billetter med reserverede sidepladser. Ja. Men det skulle vi ikke. Nej. Vi skulle have dem, der tog en time længere i det proppede tog, der kørte langsomt. Det var lige det, vi godt kunne tænke os. Det er blevet tid til toilettjek. Den har vi det i. Den er optaget. Den er vi venter. Optaget. Vi venter lidt. Toilettet bliver ved med at være optaget, så billederne må vi undvære, men I skal ikke snydes for en anmeldelse. Det er måske de værste toiletter, jeg nogensinde har set. Det er som om der ikke er, altså toilettet fører direkte ned til skinnerne, så det blæser op i numsen på en, når man sidder der. Man kan ikke trække ud. Vandet virker ikke. Man kan heller ikke vaske fingre. Det virker ikke. Det bliver til minus 10 toiletbørster herfra. Det er et bedre alternativ. Det springer skala ind. Ja, det springer skala ind. Det er et bedre alternativ bare at tisse i bukserne. Så. Så. Kom vi rigtig nok sydpå. Nu er det meget sydpå, men også lidt koldt, fordi det er så sent. Jeg skal lige hen og se, hvad afgangstavlen siger. Spor 3. Godt. Spor 3. Vi finder spor 3. Det var træls. Kan ikke anbefales. Det kan ikke anbefales. Lige den strækning. Nej tak. Vi håber, det bliver bedre i Frankrig. Ja, det skal blive bedre i Frankrig. Selvfølgelig er det bedre i Frankrig. Nisse. Nisse. Vi når til Frankrig om aftenen på dag 3, og i mørket kan vi ane Rivieraen. Åh, mange mennesker. 6 timer senere, så var det Nice. Jeg synes, det har været en lang tur. Det har været en rigtig lang tur. Hold nu op, det var en lang tur. Ja. Og det er også mørkt nu. Og det er mørkt nu. Nok alle de der togskift, der gør, at det føles som en virkelig lang tur. Ja. Vi har ikke gjort det bedre i hvert fald. Nej. Nej. Vi skal ud og finde hotellet. Det har du styr på. Ja, det skal vi prøve. Ja. Ja. I toglandet Frankrig siges det, at der ikke er nogen steder, man ikke kan komme hen med tog. Vi er nået til Nice, Frankrigs Costa del Sol. Her finder vi det misundelsesværdige azurblå vand, der går igen på alle postkort fra den franske Riviera. Nice er byen, der er fyldt med turister, men hvor franskmændene alligevel bliver synligt overrasket, hver gang en turist ikke taler fejlfrit fransk. Madscenen i den farverige by byder på frisk mad, seafood og smukke desserter. Og hvor er her flot, hva'? Vildt flot. Nogle vilde farver her. Ja. Altså, det er som at være med i en Wes Anderson-film eller sådan. Ja, fuldstændig. Meget Wes Andersonsk. Det var et ordentligt brag, hva'? Sindssygt, jeg blev forskrækket. Lige pludselig var der nogen, der afsøgte en kanon. Ja. Jamen, og det viser sig, at det er åbenbart en tradition her i Nice, og har været det siden 1860. Hver dag, præcis kl. 12, så affyrer man en kanon for at signalere, nu er det frokost. Nice har både busser og letbaner i overflod, men de har også eldrevne scootere, som man kan leje på minutbasis. Det er vi også nødt til at prøve. Jeg tror, det er nemmere, hvis du sidder på den. Tror det? Ja. Og så lige op og... Bummelum. Det kan godt være, at jeg skal bruge noget hjælp til den her del. Den driller? Nej. Tiden løber. Nå, måske, du gør det. Måske skal den fremad, faktisk. Skal den fremad først? Jeg tror det. Ja, sådan. Og så bakker vi den. Vi er nogen, der ikke er vokset op i provinsen, og derfor ikke kan køre på scooter. Men det kan Andreas heldigvis. Han kører, og jeg med som menneskelig bagage. Det vil jeg egentlig også helst. Man bliver ustyrlig sulten af at køre på scooter, så vi ligger lige i vejen forbi nogle mulfrit. Thank you.
Vidste du godt, at Nice faktisk var italiensk indtil 1860? Nej. Det har simpelthen været italiensk. Nå. Men så holdt de en afstemning, og officielt hedder det, at Nice valgte Frankrig. Ja. Ja, men onde tunger siger, at der var nogen, der snød på vægtskålen, ikke? Nå. At det var, the election was rigged. Okay. Historien vil vide, at der kun var ja stemmesedler. Der blev kun trykt stemmesedler, der stod ja. Okay. Prøv at se farven på vandet. Det har jeg aldrig set før. Den farve i Europa, tror jeg. Nej, det er Côte d'Azur. Den franske riviera. Det er flot. Ja. Vi skal lige ned og sidde. Vi skal ned og sidde på stranden. Og jeg havde tænkt mig, at vi skal også døbe tæerne, men nu ser jeg, hvor høje bølgerne er. Jeg tror, vi nøjes med at kigge. Og så varmt er det. Er det heller ikke. Det er blevet tid til at gøre status på 3 dages amatørtogtur gennem Europa. Og hvilket bedre sted at gøre det end på Plage de Ponchette i Nice? Nåede vi det? Nåede vi 4 europæiske lande på 3 dage? I princippet. I princippet? Ja. Vi ankom jo til Nice. Lidt sent, ja. Lidt sent på 3. dag. Men vi var der. Vi satte fod på fransk jord på 3. dag. Ja. Vi nåede både en ægte europæisk storby, en skjult perle og en eksotisk strand. Altså, jeg synes jo, det har været spændende. Det har været spændende. Ja. Det har været lidt besværligt også. Ja. Altså, hvis jeg bare skulle en ferie fra A til B, og så hjem igen. Altså, så er det lang tid at sidde der. Så er det meget tid at bruge i tog. Ja. Så man skal være indstillet på, hvis man rejser med tog, så er det en del af oplevelsen, ikke? Lige præcis. Og det er derfor, vi har lagt et stop ind. Ja. Så vi skulle lige nå rundt og se noget. Ja. Bare se, hvordan der ser ud i landskabet nu. Altså, man aner jo ikke, at Italien er så stor, når man kører igennem det. Der er også det med at følge med i, hvordan landskabet skifter. Ja. Altså, kørte vi op fra bjergene med sne på, og så lige pludselig så ændrede det sig, og så var vi i Italien. Ja. Og så var husene gule, og der var ukrudt alle steder. Ja. Ligesom når man kører fra Frederiksberg til Københavns Kommune. Ja. Og så er der jo også det plus, at når man rejser med tog i stedet for fly, så skal man ikke være på stationen 2 timer før. Man skal ikke igennem security, man skal ikke vente på sin bagage, og man bliver faktisk sat af lige midt i byen. Og hvad har vi så lært om at tage toget rundt i Europa? Jo, billetter skal købes i god tid. Man skal regne med forsinkelser. Der skal beregnes mindst 30 minutter til at skifte tog. Du skal overveje kraftigt, om du er sådan en, der kan sove i et nattog. Og hvis du kan, så sparer man jo en hotelovernatning på den måde. Og hent alle de apps, du overhovedet kan finde. Vi har brugt Deutsche Bahn, de franske statsbaner og Interrail-appen. Hvis vi skal med toget hjem nu, så koster det omkring 5.000 kroner i alt for os begge to, for at komme hjem med tog herfra. Okay, og det er så garanteret lang tid? Til gengæld har det næsten 23 timer at komme hjem. Alternativt koster det flybillet fra Nice omkring 600 kroner, uden bagage. Ja. Og det tager 2 timer. Det er noget, man lige skal tænke over i hvert fald. Og hvad har den her tur så egentlig kostet? Vi laver lige regnestykket med det forbehold, at vi jo ikke købte billetterne i god tid. Vi har altså givet 3.181,5 per person. Om det er dyrt eller billigt, det må være op til den enkelte at bedømme.